festivaler kan man nu komme fodboldbaner på oven på huset, så kunne jeg godt tænke mig at komme der i min fritid. Og oven på taget, eller hvad? Ja, på taget. Ja. Og i computerrummet, der kunne det være fedt, hvis der var, at man kunne game i nat eller sådan noget, så bare spille. Ja, så kunne du også tænke dig at komme derned og spille. Ja, så helt klart med nogle bøger og sådan noget, man kunne sidde dernede og hygge sig med sådan et hyggerum, hvor det var, man kunne komme ind og sidde. Så ville du gerne komme derned. Kunne du også tænke dig at tage din familie med, tror du? Det tror jeg også godt, hvis I ikke er for pinlige. Det tror jeg godt, jeg vil.